Pass på, pass på, den hopper op. Kom, vi sikrer den. Kåre, Kåre, når vi lægger to angreb, så skal det være to. Hoffi! Ja, det er okay. Hey! Når de lægger den tilbage til voldmanden, så presser vi på, fordi bolden hopper meget her. Kom, kom, kom! Barber ned, Bøtter. I ryggen på dig, Hugo. Hugo! Bare sæt det spil! Gå lidt lige mere ned. Tryk den, tryk den! Ja, det er ondt, Kasper. Er det mig? Jonas! Kom, Nora,
mand med det samme. Ja, skidt drag, skidt drag, skidt drag. Jonna, Ola og Elsted begynder at varme op. Show! Maybe.
Sikre, sikre, sikre! Lykke! Lykke!
Tag den op af! Lige bagrum med Philip. Ja, godt arbejde, Mikkel. Ikke Louis, okay. Philip, Philip, jeg havde også snakket i går. Du skal ikke tage målspark. Relativt simpel besked. Hey, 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 Annie! Som vej, kom her! Som vej, kom her! Barbara, ned igen, kom ned igen, kom ned igen. Hvor er det færdigt? Vilhelm Sjælde!